Er det Ling eller Ling? Gatling, Blink, Fæ... Atla, Gatling, Fæ... Hvad siger du? Fæ... Fætter, fætter, på... Fætter, på... Fætter, ost... Hvor mere? Åh, må vi ikke nok få fri nu? Jeg vil ikke skudde Hadla kettling feta fo framan efter gungen. Det ligger dybt, gør det ikke det?